Heller ikke i døren. Også en handicap 2,5 her i golf. Jeppe, hvad er den her eftermiddag gået med? Jamen, den er gået med, at vi har været ude og spille noget golf i nogle forskellige discipliner. I nogle forskellige hold, og så er det egentlig planen, at der er en straf til taberen og en lille præmie til vinderne. Det er altid godt for os at være sammen på andre måder. Vi bruger rigtig meget tid sammen, og vi bruger rigtig meget tid på at træne fodbold, naturligvis, og forberede os på mange måder. Og så er det også rigtig godt at få nogle afbræk, så spillerne får lov til, og staben får lov til lige at være sammen på en anden måde. Lad hinanden at kende lidt på en anden måde, men også bare have det sjovt sammen. Hvordan er det at have sådan en eftermiddag her, hvor det ikke er fodbold, det handler om? Nej, det er altid skønt. Ud og slappe lidt af og bare hygge sig. Det tror jeg altid, man sætter pris på her, så der ikke bare går for meget fodbold i det. Jamen, de spillerne er jo inde i sådan en fast rytme, hvor de spiser, træner, får behandling, spiser igen, hviler sig. Spiser igen. Altså, så det her mand, der kommer et afbræk, gør jo bare, at deres trivsel er lidt bedre. De får lidt andet at være sammen om, lidt andet at snakke om. Og så synes vi også, det er vigtigt, at de kommer ud af sammen, har nogle aktiviteter sammen, frem for kun måske nogle gange at ligge på værelset og smide benene op eller spille PlayStation. Hvordan er det gået? Jeg synes, det går okay. Det er klart, der er nogen, der er bedre end andre, og det er også været sjovt at se. Så jeg glæder mig til at se, når resultaterne de bliver regnet sammen. Der er du sikker. Nej, det er svindel. Du må også bare lægge det på to igen. Nej, det er fint. Fik vi den mål, så hvad? The winner of the official option. 2015. This team number 3.